Mit navn er Jonas Birk Hansen. Jeg er produktansvarlig for folder i udviklingsafdelingen på Jensen Danmark. Jeg laver udvikling på vores folder, Stakker, som er en del af vores produktprogram. Og det kan være nye maskiner, det kan være nye features på eksisterende maskiner. Før, når vi tegner AutoCAD, vil jeg sige, at vi slog nogle streger på det, men nu bygger vi noget op i vores 3D-program, Inventor, og laver modeller der. Og derefter bliver de så skåret og bukket og svejst og malet, inden de så bliver skruet sammen med de øvrige dele og endelig bliver til en maskine. Det er selvfølgelig også, når man når hen til den her test, hvor man så i virkeligheden skal se, om tingene fungerer. Og der er det spændende, om det fungerer. Når det så fungerer, så er det fantastisk, og når det så ikke fungerer, så er det så lige pludselig ikke så spændende mere. Så er man typisk på 0, og så skal man starte forfra igen. Jamen, det er klart, når det fungerer, så er det jo en kæmpe tilfredsstillelse, at det man har tænkt og håbet på, det også fungerer i praksis.